Det, der kommer til at ske, det er, at vi planlægger, at nummeret skal sidde her på højre side af brystet, men at man i en overgangsperiode, indtil at man har fået gjort det her klar, ja, så vil man have numrene her, hvor distinktionerne sidder, både på selve uniformsjakken, patruljejakken og på vores skjorter og hvad vi ellers har af uniformsgenstande. Så når den er fuldt implementeret, så kommer det til at sidde her på højre side af brystet, og i starten, ja, der vil det komme til at sidde her på siden af distinktionerne. Og hvorfor har I valgt den placering? Jamen det er fordi, så er det tydeligt for alle, hvad det er for et nummer, den pågældende bærer. Det er både, når det sidder her, men også i overgangsperioden, når det sidder her på skuldrene.